vores Grow Green Feed and Shine på roser. Det er en bladgødning. Og hvad betyder bladgødning? Jamen det betyder jo, at de mikronæringsstoffer, vi har sammensat i produktet, altså de 5 forskellige mikronæringsstoffer, vi har, det betyder simpelthen bare, at når man sprøjter det på roserne her, enten i et tidligt stadie, eller sommer eller efterår, så bliver de lynhurtigt optaget hen over bladene. Det vil sige, at det går direkte ind i planten, og så er det til gavn med det samme. Og det er også derfor, vi ser den her styrkende effekt af produktet. Både på, hvad skal man sige, sundheden og på rødderne. Der kommer nogle fine, sunde rødder ud af det. Men det, der så også er hemmeligheden i det, det er de her planteolie, vi har i. De giver sådan en lille form for bladglans. Og det lægger sig som sådan en lille hinde hen over roserne blade, så det beskytter mod vind og vejr. Det er sådan set i og for sig, det er hemmeligheden. Så vi kan prøve at se her. Når man sprøjter det ud i luften, så perler det og lægger sig hen som et rigtig fint lag på roserne. Det er hemmeligheden.